Velkommen til en ny video. I dag der har vi fået en masse dele til vores 2 projekter. Det har vi. Så jeg tænker, vi vil unboxe den her video. Og så vil jeg godt lige sige tak for at støtte på vores seneste video, ikke? Ja, vi har fået 12.000 visninger på video med Tessa Rossing. Det er vi sgu glade over. Ja. Så jeg tænker bare, at vi unboxer alt det her. Og så har vi også fået en kode på CS Scootershop, CB/TUN, ligesom det er Så kan man få 10% på alle de forskellige dele. Dog ikke use past. Ikke use part. Ja. Men lad os bare unboxe det. Yes. Jeg tænker lige, vi rykker nogle af pakkerne ned, og så tager vi bare en af gangen. Skal vi starte med dine pakker? Ja, det kan vi godt. Ja, du har også flest. Så tager vi det spændende til sidst. Eller ikke det spændende, men ja. Hvad man kan sige. Jeg har i hvert fald købt det lille ting hjemme. Jamen, vi starter bare med første pakke. Gør vi? Det har jeg købt fra NJS Tuning, så jeg skal ud til ham. Jeg har også købt et andet af ham, så rigtig god handler. Så lad os bare se, hvad der er i den. Yes. Desværre. Ej, vi har dog åbnet dem. Alle pakkerne. Så ja. Hvad ligger det her? Jamen, det er jo til hotdog-projektet. Der var en, der sagde, at vi manglede noget gaffel. Så det lyttede vi selvfølgelig til. Og så købte vi... Jeg har også købt mig sådan en. Jeg får købt mig sådan en Stage 6 forgaffel her. Ja. Den får lige en klat maling op i gaffelbroen. Og Men ellers rigtig fed forgaffel, ikke? det er fandme lækkert. Den er vi glade for. Ja. Der er blevet købt lidt ind til den hotdog der, så det skal fandme nok blive rigtig godt. Ja. Nå, men vi hopper videre til næste pakke. Jo. Godt, så skal vi åbne næste pakke. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor vi købte den her. Men ja, lad os se, hvad der er i. Vi skal den her. Bum. Yes. Så vi starter med sådan en high speed. Så kigger vi på tingene bagefter. Ja, en gearing. Jeg tror, det her det er... Hvad er det? 1441 gearing. Ja. Så har vi sådan en lækker blæsehjul her. Polini stålkit. Og så har vi endnu en gearing. 14... Hvad fanden var det, den hed? Nej, det er 1344, tror jeg. Hed den 1344? Ja, det skulle jeg mene, det. Nej, 1441. Yes. Og så har vi et stykke spille. Så det var anden pakke her. Jamen, så lad os lige kigge på delene. Skal vi gøre det? Jo, det kan vi da. Jamen, så blæsehjul, der har jeg valgt at købe sådan en Polini EU3 High Speed. EU3 High Speed Ceramic. Det er noget af det bedste, du kan få i hvert fald. Det kostede, hvad var det, 700 kroner? Ja. Eller sådan noget. Det var så lidt godt blæsehjul. Så har jeg købt High Speed EU2 kittet. Det er en meget stor variator, der er i sådan en, så det er bare lækkert. Det kører med simmering herinde. Virkelig lækkert. Ja. Der følger lidt trykfæder med, og 2 forskellige gram skuldre. Gliderør. Og lidt forskellige afstandsstykker og sådan noget. Ja, og noget smørelse selvfølgelig. Så har vi selvfølgelig bæltet. Det tænker jeg ikke, der er så meget at sige om. Der er ikke så meget at sige om det, men det er i hvert fald et rigtig godt bælte. Det koster også 400 kroner, tror jeg. Ja. Så har vi remskiverne. Jeg har valgt stål. Det er ikke altid alu er bedst. Og hvorfor har jeg gjort det? Det er fordi, at alu, når det bliver for varmt, så holder det ikke lige så godt formen. Og det gider det ikke. Så er vi bare for det rigtig gode ting med det her. Så det gav jeg, det har givet 2.000 eller et eller andet i den stil. Skal se her. Det er det bedste, noget af det bedste, du kan få på markedet i hvert fald. Ja, 2.000. Han har også lavet sådan en video med det. Der er jo sådan nogle griller herinde. Nej, jeg kan ikke se det på videoen, men der er sådan nogle. Ja. Nej, jeg kan ikke se det. Nå, i hvert fald, og der er sådan noget køling på rimskibet. Det er rigtig lækkert i hvert fald. Og så har vi fået 2 fedter med, så det er bare i orden. Så er der gearinger. Gearing, det er 1441 gearing, den her, det er baghjulsgearing. Og jeg har hørt rigtig godt om den her gearing combo. Det er rigtig lækkert, det er presset i forvejen og smurt, som man kan se. Ja, det er i hvert fald lagt ind i olie, sådan, så det koster. Ja. Og så har vi Polini-gearingen, den skal presses. Og det er 1344. 1344? Ja, i second der, er det ikke det, sådan noget? Jo. Nej, det er primært. Nej, det er primært der. Der var der så det er også pakket ind i sådan noget. Yes. Det er bare sådan, som en tungegearing kommer, ikke? Jo. Ja. Nå, men lad os gå videre til de næste pakke, ikke? Jo. Så vi har sådan en CNC STX-klokke. Det er nogle dele, han har købt mig. De her 3 her. Ja. Så har jeg købt det Polini Evolution geardæksel. Det tænker jeg vil gå lækkert med resten. Ja, især når der er så meget Polini på dine variator og alt det der, ikke? Så er en Stage 6 Torque Control. Ja. Kobling. Det er den bedste kobling på markedet, så... Ja, det skal det i hvert fald mene. Det håber jeg. Ja. Og så har vi simring og lejer. Yes. Fra Stage 6. Det er super lækkert. Så har vi et helt nyt lejerkit hernede til gearingen og nogle ophængslejer.
Det er egentlig ikke så meget at sige, det er bare en masse lejer. Hvor er det blokken er henne? Den har vi ikke med. Den står ikke her med. Nej, blokken den er sendt til Torup. Tuning. Hvor den bliver sendt T-fris, og... Ja, den får den helt store tur i... Den store tur i hvert fald. Ja. Så den får vi først tilbage i det nye år. Og så har jeg købt endnu en ting af NJS. Ja. Det er simpelthen hans gamle fælge fra hans JR. Ja. De er bare skarpe ud. De er autolokeret i en bronze-nuance. Jeg ved ikke, om man kan se det på kamera, men det har en meget speciel nuance. Prøv at skrue for lyset. Oh my god. Meget lækkert. Ja. Så det er det forfælden. Jeg kan se, dækken er forfælden i hvert fald helt ny. Nærmest. Ja, det får en jeg gøre. Ja, det får en JR. Yes. Og så har vi Malaguti F12. Yes. Også i den autolokerede nuance. Ej, det er pulverlakeret. Er det også pulverlakeret? Ja, det er det. Ja, så er det pulverlakeret. Det er endnu bedre. I den bronze nuance. Og nu skal jeg jo ikke have skive på. Men det er lavet til Skivebrems. Ja, skivebrems. Så vi køber sådan en nav, man kan købe. Adapternav fra Sears Scootershop. Så det skal nok blive godt. bare over for de her fælge her. Det kunne jeg ikke lade være med. Så, de sagde mig også lækre. ja, det er de fandme. Ja, for helvede. Nå, lad os gå videre til mine pakker. Til den næste pakker. Ja. Nå, chef, så har du også købt lidt, ikke? Jo, det har jeg. Så lad os lige se, hvad det er. De der, ikke? Jeg smider den der væk. Det er rigtig godt pakket ind. Jeg har også fået en rigtig god service derude til Sears Scootershop. Jeg har købt sådan en Malaguti F15-fælde. Eller pulverlakeret. I sort. Ja. Det er fandme lækkert. Og så kan nogen gøre det regne ud. Det er skivebrems. Så der kommer noget fed til at gerne. Jamen det kan vi se i næste pakke, ikke? Det kan vi se i næste pakke. Men godt. Så er mine pakker i hvert fald kommet. Eller de to andre. hvad er det til? Jamen det er til min JR. Og det er noget jeg købte en, der hedder Jakob. En rigtig flink gut. Skal vi lige vise, hvordan jeg gerne står nu? Ja, det kan vi da godt. Lige til at starte med. Lige sneak peek. Det er jo Danmarks lækreste og gør i min mening. Ja, det er omkring. Så, Jeg har lavet en handel sådan... Det kan jo ikke gå, at Cornelius han... Ja, jeg er den hårdeste. Så lad os se, hvad der er hernede. Og kæft, vi har også mange problemer med den med GLS. Ja, virkelig. Jeg har brugt sådan noget, hvad? 2 uger snart. Ja. Sådan, omkring 2 Og det er fra Danmark, men... Ja, jeg kan se, hvad der er i her. Nej. Så nogle gange nok kan se her, så ligger der lidt Malossi ting her. Der er i hvert fald en hel masse forskellige Malossi ting her. Noget motor her. Upsi. Upsi. Yes. Skal vi bare starte fra toppen? Jo, jeg har noget Caporasso. Delorto VST. 28 minutter. Den har jeg faktisk en til af liggende. Hvis der er nogen, der vil købe sådan en. Har vi en lille pakke her. Der ligger det Malossi i 13 luftfilter. Meget lækker luftfilter. Det kører faktisk på alle mine maskiner. Det fungerer bare pisse godt. Masse umbraconøgle, eller umbracospor. Eller bolde. Og så har vi en Malossi vandpumpe. Så det vil lækkert. Og... Kæft, mand. Det er helt vælter. Oj. Så hvad er det, du har købt? Jeg har købt en udstødning. Kæft, mand. Malossi MHR Big 4 til Malossi RC1. Det kan man se på ophænget her. Så lad os se, hvad der er længere nede i pakken. Ej, hvor ser det lækkert ud. Hernede ligger der en Malossi RC1. 94 kubik blok. Skal du få podcast? Ja, selvfølgelig. Sådan der. Skal vi vende den vej? Ja. Øj, hold kæft. Det er fandme lækkert. Ja. Det eneste, den mangler, det er bare tænding. Der er så ikke nogen tænding på. Der har aldrig kørt før. Så det kan man fandme godt sige. Okay, ja, det er bare lækkert. Så det skal fandme fedt ud. Vi skal lige have omskridset den. Ja, og så skal vi... Så kan du have fundet en tænding. Ja, det bliver bare den der MHR Team 2. Den der følger med til kittet. Ja. Men ja, det tager vel noget fint grej her. Prøv at se udstødningen her. Bare et hul, der siger bare 2. Går bare mega lækkert, men... Ja. Det laver jeg i hvert fald en masse af i spørgsmål her. Og den skal på jordgarn? Det skal på jordgarn. Så det skal nok blive godt. Så kan der
følge en lille smule med dig, ikke? Og jeg håber, vi kan trække sammen fra hinanden. Ja, for helvede. Det kommer dog ikke til. Skal vi ikke lige poppe det kickstarter-skjort af, og så kigge på det hele indeni? Jo, lad os det. Yes. Ja. Det er det, der følger med til kildet. Men også i geardæksel, men også i Delta clutch bed, tror jeg det hedder. Men også i Delta kobling. Jamen, det mener jeg, det hedder. Ja, og så var det, der følger med fra Malossi. Så det er bare en komplet Malossi R1 blok. Og en ting, jeg også synes, der er rigtig lækker ved det her, det er for eksempel en gearhjuliskrone her. Der kan man se her. Bum. Det er sådan en dipstick. Ja, dipstick. Kommer meget Så kan man se, hvor meget gearhjul der er på og sådan noget. Så det er meget lækkert. Jeg har faktisk også en lille kasse med herovre med nogle dele. Det ser fandme lækkert ud. Ja. Vi åbner den her. Hvad er det her? Hernede der har vi noget ekstra variator. Og vi har det der dæksel, der sidder over på tændingssiden her. Lige derovre. Chance. Ja, så lige vende den om. Ups. Sidder så her, ikke? Det er bare mega fedt. Det ser fandme frækt ud. Ja, det gør det. Geolie. Så er der nogle klistermærker. Yes. Pakningssæt. Så er der en trykfjeder. En kobling, eller ikke en variator. Den har du vist. Yes. Meget fin variator. Hvad er der i den her? I den her? Det kan jeg ikke huske. Et blæsehjul. Så har vi en hel masse forskellige ting hernede. Der ligger noget forskellige stus, hvis man skal køre noget mindre eller større kapacitet på. I hvert fald. Og nogle forskellige ruller og sådan en til noget pakning, tænker jeg. Og nogle afstandsskiver og lidt forskellige ting. Hvad har vi mere hernede? Ja, bare noget smørelse og sådan noget. Der er noget i den her. Og et ekstra. En masse ekstra det. Ja. 3 glider. Der er i hvert fald en hel masse ting. Så det er mega fedt. Det er jeg fået købt. Så tænker jeg vel... Det skal nok blive fedt. Nå. Så har vi egentlig besluttet for, at vi venter lige med at male forgaflen. Og så smider vi sgu ind i blokken på Jørgen. Yes. Dernede. Yes. Så lige kan se, hvordan det ser ud. Ja. Jeg har desværre ikke nav til bagfælden her. Så den må vi lige sætte på i et andet afsnit. Det kan godt være, at vi når at få malet den her bro her, hvis videoen ikke bliver alt for lang. Ja. Men ja, det ser vi lige på. Jeg tager det hele og blander halv og halv. Gør nogle ting, der aldrig bliver fortalt. Jeg er klar på alt. Dag og nat. Holder mig vågen, når jeg er klar på alt. Nå, så har vi fået min Jørgen. Nu skal vi have nogle skjolde af, fordi vi skal have bagbremsekabler i. Jeg skal ikke køre med bagbremsekabel. Jeg vælger at køre med skivebrems. Det gør du ikke. Ja. Så det tænker jeg bare, vi gør nu. Vi får lige taget nogle skjolde af og sådan noget. Så har jeg fået taget lidt ting af. Jeg har taget frontskjolder af, og så det her skjold, som det sidder lige her. Der, og så går det op her. Så har jeg også fået taget styrskjoldet af, bagbremsekablet og bagbremsegrebet af. Og så tænker jeg lige, at jeg vil lave min bagsæden pæn. Og så tænker jeg, at vi sætter blokken på. Måske piller lige nogle andre skjolde af, sådan lidt slangerne og sådan noget. Der kommer noget dobbeltfiler og sådan, tænker jeg. Men ja, det finder vi ud af. Så fik vi rengjort bagstøddæmperen, så det ser egentlig pisse godt ud. Yeah. Så tænker jeg bare, at vi sætter dem på. Det går nu. Jeg havde sgu lige helt glemt, at vi skulle måle squish på cylinderen. Så det tænker jeg lige, vi gør. Så mig og Boss, vi har fået motoren på her. Ja. Du kan se, det ser knivskarpt ud. Og jeg fik målt, eller squishet cylinderen, så det er 0,58 nu. Og det skulle være mellem 0,55 og 0,60. Så ja, det er bare lækkert. Godt, jamen så har vi fået sat karburator på, noget luftfilter. Og så bare lige benzinhanen midlertidigt. Vi er i gang med at lave noget gaskabel heroppe. Ja, prøv at få det til at køre godt. Og jeg kører med sådan en Stage 6 gaskabel her. Det er et rigtig godt gaskabel. Man kan justere på det. Jeg ved ikke, om du lige kan fylde det der. Lige der kan man komme ud af her. Bum, og så kan du justere på det. Min er så sat på det længste, men man kan skrue det sammen, og så bliver det kortere. Det er i hvert fald noget rigtig smart noget.
Så vi gør lige, så det kører helt perfekt. Og så vender vi tilbage, tænker jeg. Yes. Så vi vil lave gassen på joggeren. Der hænger en masse kabler og dingler. Det er alt sammen til elektronik og multimeter, der sidder deroppe. Yes. Men gassen kører i hvert fald spritlækkert. Der er intet slør eller noget. Det kører bare. Så videoen er vist ved at blive lidt lang. Så tænker vi med at forgaffel i en anden video, og så gør vi det uden at lave en video af det i hvert fald. Ja, det finder vi lige ud af. Ellers så kommer det med i næste video, ikke? Jo, ellers så mangler vi tændrør, nav, dæk til fældet, der ligger her et sted, tænding. Og så skal vi lige have monteret remmen. Ja, vi skal lige have sat remmen på. Det tænker jeg, godt lige, vi kan gøre. Ja, det gør vi bare. Jo. Men det behøver vi ikke filme. Nej. Ja, men ellers så tak fordi I så med, og tusind tak for støtten på de andre videoer. Jeg sætter sgu pris på det. Ja, og vi håber, at I nyder den her video. I hvert fald, der er blevet brugt rigtig mange penge på det her. Så ja, vi ses.